Det er simpelthen vores vigtigste ting, vi overhovedet kan lave på hele det rejse. Hvilken Pokémon vil jeg starte med? Jeg kan starte med Shiny Charizard. Det er de shiny. Froakie, Mudkip er ret cool. Scorbunny er sådan, nah. Bulbasaur. Og så er der nogle custom, nogle her. Der er Eevee, der er en Shix, der er en Houndour, der er så ret sejt. En Goomy, en Riolo, en Axev, så bliver det Dragonite i sådan en grøn eller pink. Jeg tror simpelthen, jeg går med Axev. Så, vi ser, jeg slukker musikken. Bunk. Det skal vi ikke have. Der kommer musik selv nu. Bang! Hvad er det her? Okay, ja, det har jeg spillet med før. Lad os sige så her. Giant, nice. Så det betyder, den er ret stor. Den er shiny. Den er ikke shiny. Okay, vi skal simpelthen have nogle mål for de 100 dage her. Og jeg tænker, jeg har nogle ret vilde mål. Jeg er overhovedet ikke sikker på, om jeg klarer det, fordi at der skal ikke meget med spawn ratesene. Så jeg ved ikke, hvad sjældne legendary som er. Men vi skal have en Groudon, Kyogre, Rayquaza og en Mewtwo. Det er de Pokémon vi skal have. Og 6. ting, vi skal kraftedeme en fed base. Kraftedeme lave den sindssygeste base. Og lave en lille sidebusiness. Hvis det forstår hvad jeg mener. I finder ud af hvad jeg mener med sidebusiness. Og lidt ulovligt senere hen. Jeg brugte næsten hele dag 1 bare på grund og lede efter små kister, der giver mig loot. Så det der jeg ser her, det var mig, der bare løber fjolle rundt og samler nogle kister. Sådan. Legendary Spawn Wrath. What? Hvad er det her? Rare. Skal jeg lige have navn? Sweet apple. This space kid. This kid. Oh, en stakkels lille kid. Hvor bare sjovt den må søge mig. Hvis I kigger ud i venstre hjørne, altså en skærm, så kan I se, at jeg har masser af Pokémoner. Og jeg har en lille 48 og 25, som er faktisk ret vildt. Og en Kadabra, som er faktisk ret sjælden. Jeg har fået dem af grund af at samle de der kister der. Så kan man få alle mulige forskellige ting, der kan give mig nogle Pokémoner, eller ja, og sådan nogle ting. Så hvis I undrer jer over, hvor jeg har fået dem fra, så er det bare derfor. Til at jeg kan ikke engang snyde, selv hvis jeg gad. Desværre.
sej den der. Okay. Åbner de her lige her. Skål eller hvad? Og så prøver jeg faktisk det på først uanset hvad. Så det er det jeg plejer. Gør det? Og så vil jeg det. Okay. Okay. Miausel sagde ikke nej tak til. Der er ikke nogen grund til at det skal nej til den der. Okay. Shiny Gyarados! Jeg er fucking sindssyg lige nu. En fucking shiny Gyarados! En shiny Gyarados, gutter! Two days later. Ja. Tada! Ja, hvad siger I så? Det er en lille baby Snorlax. Det ligger faktisk en baby Snorlax. Det er simpelthen en lille baby Snorlax. Jeg kan også være en fuldvokset Snorlax. Hvem ved? Jeg ved i hvert fald, at jeg er rigtig glad for de resultater, jeg har fået ud af det her. Okay. Okay. Der er simpelthen sket lidt siden sidst. Så jeg er helt nyt sted, og jeg har fået en Lucario og en Cinderace, som I kan se ude i venstre side. Og som I kan se her, har jeg fået min Baxcalibur. Jeg har brugt et par dage, fordi det er ikke så spændende bare at se mig lave kedelige ting. Jeg har brugt et par dage, og så har jeg simpelthen også hurtigt bygget. Jeg tænker, hvis jeg lige ser her, balance her. 26.000 har jeg. Det er virkelig ikke særlig meget. 26.000. Det er ikke særlig meget. Der er folk på den her server, som der er 5 millioner. 5 millioner. Så jeg har kommet op med en sindssyg plan. Jeg kommer til at lave noget business, som ikke alle folk vil være glade for. Og jeg kommer til at lave lidt, så det skal jeg ikke sige. Og jeg kommer til at sælge nogle ting, som der nok ikke er lovligt at sælge. Hvis I
Ja, hvis jeg forstår, hvad jeg mener. Ja. Det er nogle ting, som der ikke helt er helt lovlige på den her server. Så jeg tænker, at det bliver måden, jeg kommer til at tjene mine penge på. Nå, men nu er jeg simpelthen ventet. Det er min allerførste business. Allerførste business. Åh. Det er ikke så episk. Hej. Jeg tænker, I allerede godt ved, hvad jeg mener med det her. Så det her. Så tag her. Så er der... Så her. Så er der... Jeg bare kan tale mod kunder og se, hvad mine kunder der er næste. Og så skal jeg arbejde lige herinde. Så jeg lige tænkt mig hurtigt at finde en lille montage med mig, der laver herinde i Top Secret Room. Sådan der. Ja, så står der, hvad man køber den. Ja, det er normal massage, 600. Happy ending. Og massage det 1300. Og det 400, og så her. Og så er der hele pakken. Ultimate pack. Det bliver min første ulovlige business. Ja, det er ikke ulovligt. Nej, det er ulovligt. Det bliver sådan min allerførste business, jeg simpelthen kommer til at starte her. Og det bliver ret sindssygt her. Så det bliver ret vildt. Og her, jeg har fået en del, fordi jeg også bare går rundt. Jeg ved ikke, om jeg viser jer. Og jeg går også bare rundt og fanger alle mulige ting, jeg ser. Men det her, det er jeg rigtig stolt af her. Så kan man lige gå herhen. Det kan være lige... Ja... Skal til at lidt ting, mand. Jeg er simpelthen blevet færdig. Nu! Og lige her. Simpelthen blevet færdig. Lad os se. Sådan der. Er det ikke bare godt? Det her, det er min første kunde. Ja. Good price. Good price. Ja. Det er. I'm rich. Rich, skal vi lige kigge. 80.000. Køb det. For you. For you, 450. Det går jo.
Yes. Sådan der. Sådan der. Så skal jeg bare herop. Skal jeg lige op. Nej. Sådan der. Please wait and please wait and stop. No. Stop. Stop. Wait and fly. I må simpelthen lige undskylde, at I må simpelthen undskylde for min business her. Jeg havde helt glemt, at jeg havde sådan en. Virkelig. Ja, undskyld. Jeg håber, I nåede det. Shit, man. Thank for the visit. Giver man lige ni hao. Ni hao, mig, siger. Zero Silver. Ni hao, mig Zero Silver. Det er det sindssygt. Det er værket kaldt på business. Så lige her, så laver jeg lidt lifehack lige her. Og lige der. Det er meget vigtigt, at efter så nogle vigtige kunder her. Fordi... Ja. For i dag. 3.000. 3.000 for i dag. Jeg er suget på. Der var det hele værd, kan jeg godt sige. Det hele værd. Og det er sådan her, man har en succesfuld business, ligesom mig. Så derfor, hvis I spiller på den her server, så bare kom. Først vil I få et special prize. Men det er simpelthen bare så godt det her. Helt vildt. Kæmpe godt investering, mand. Jeg har næsten tjent alle mine penge tilbage. Jeg brugte på at købe ting. Ja, men det er det, I kan lide. Ja, bam. Det er en smart business. Han er kendt. Og det betyder, at nu begynder folk bare at strømme ind til min business. Okay. Ja, jeg fik den. Jeg fik i hvert fald opmærksomhed, som I kommer til se i næste klip. Jeg vil lige sige på forhånd til at beskytte mig selv. Eller ikke til at beskytte mig selv. Det... hvad skal jeg sige? Jeg fik mig i okay mange problemer. Jeg er stadig lidt på røven, og jeg er ret sikker på, at de stadig holder øje med mig fra hver eneste hjørne, de overhovedet kan se. Der var på tiden, hvor FK, hvor jeg lige pludselig så, at der kom nogle af de samme personer hen, og tjekkede op med at stå FK. Ja. Det er ikke så godt. Det
sker. Det er det sindssygeste. Det er det sindssygeste, der nogensinde er sket. What the mange? Hey, we, S. Want Milkman is first. Ja, så I det. Så I det endelig. Ja. Jeg ved ikke så meget, jeg skal andet at sige, end det er simpelthen slutningen på hele min business. På hele min Thai massage business. Ja, det er hårde tider at kunne gå igennem. At jeg er nødt til at gå igennem alt det her. Jeg havde ikke regnet med, at alt det der gad få mig i så meget problemer på en børneserver. Ja, det er hårde tider for mig. Nej. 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 Nej, min business går ned. Nej, hvor er jeg så mor? Det var sindssygt. Every business. Back to Milkman. Come to at own risk. The Hvad skete der med mit business? Det var så en god play.
Næste virker som en god plan. Lige nu. Ja, nok. Simpelthen business now. I remember how it felt to take that throne. Det er ret fred. All that it meant. Det er ret fred. No, that it did not. Og ikke tænke på andet, når du kan bruge det. Jeg har haft Got pain, så mange problemer med. suffering, destruction. Hvad sker ikke? Især chicken shawarma. And the one said I chased Ikke lad chicken shawarma røre. Kom her. Det er der ikke mere. deserved. Does that make Vi er simpelthen nået til slutningen. Men før jeg vil afslutte det hele af. Hey. Ikke spil ud. Nu undrer jeg nok over, hvorfor det hele slutter her. Men jeg lover jer. Der er en lille smule kigger på os på en forklaring, hvorfor det slutter nu. Det slutter simpelthen nu, fordi at næste episode bliver så vild. Og I får en lille smule kig af kun lyd af, hvad der sker i næste episode. Hvad må der sker i næste episode? Agrana has spawned in this. Let's go. Endelig, den fang Dano spawner. Yes. Det var simpelthen alt det for den her dag. Der kommer... jeg ved ikke, hvor lang tid det går for part 2, fordi det er altså virkelig meget arbejde for mig. Og sidde og redigere, og sidde og få idéer, og til alting. Men der kommer snart en part 2 ud, det lover jeg. Og I må simpelthen have en super god dag. Tak.